Nu vil vi gå ud og finde ud af, hvad eleverne på Salling Efterskole ved om aktiv dødshjælp. Nu går jeg virkelig hjælp. Går du ind for aktiv dødshjælp? Ja, det gør jeg. Hvorfor gør du det? Det er fordi, jeg synes, det er i orden, at hvis man har et familiemedlem, som ligger og ikke kan huske særlig meget, og altså ikke kan huske, hvem man er, og ikke kan sige noget som helst, og det er faktisk bare en respirator, der holder dem i live, så synes jeg, det er i orden bare at sige, jamen, så får vi sagt farvel på den måde, vi kan, og så lukker vi den. Hvad ved jeg om aktiv dødshjælp? Hvad jeg ved om det? Det er sådan noget, hvor man dræber højt for at være aktiv, I guess. Det er sådan noget, hvor man dræber højt. Nej, det er når man hjælper en med at dø. Ja, så dræber man dem jo også. Ja, det er jo deres egen... Det kan ikke sige det på en sød måde. Ej, jeg hjælper dig bare med at dø, bare roligt. Ja, det er jo dem, der beder en om at dræbe en. Så får man sådan en sprøjte, og så dør man. Og det er ulovligt i Danmark. Så I siger, det skulle være lovligt i Danmark? Ja, det skulle det. Sådan i nogle tilfælde. Hvorfor? Fordi hvis du lider af helvedes til, så Ja, er det ikke særlig fedt at leve af. Okay. Hvorfor skal det ikke det, Mads? Det er dårlige ting. Det er. Jeg holder ikke det der. Altså, man skal jo lov at leve, så længe man... Hvad så hvis de kan leve? Så skal du presse folk til at leve alligevel. Jeg synes, det er Hvad dårligt. hvis det lyder bare? Se, du har Skal ikke du noget. bare lade folk lide, eller hvad? Tak for hjælpen, drenge. Hvis du ser en... Går du ind for aktiv dødshjælp? Nej, tror jeg ikke. Hvorfor tror du ikke det? Fordi jeg synes, man skal dø. Hvad mener du? Jeg synes bare, man skal dø normalt. Men alligevel, hvis man er meget syg, så synes jeg, det er godt nok. Så er sådan, hjælp. Godt en faktisk dødshjælp. Nå, det ved jeg ikke. Hvad ved du om aktiv dødshjælp? Er det ikke bare, hvor man... Hvor hvis man gerne vil dø, så kan man dø. Få hjælp til det. Ja. Synes du, det er i orden? Ja, hvis man selv ønsker det. Så er det vel. Okay. Hvad ved jeg om aktiv dødshjælp? Alt det ulovligt i Danmark. Går I ind for det? Ja. Og vi gør. Ja, og vi gør ind for aktiv dødshjælp. Hvorfor Ja. gør I det? Fordi at, hvis man alligevel skal dø, så kan man lige så godt gøre det med det samme, hvis man lider. Hvad ved du om aktiv dødshjælp? Ikke så meget. Går du ind for det? Jeg synes, det er okay, hvis det er det, folkene vil have. Hvorfor? Fordi hvis de har en grund til det, så skal de have lov. Jeg kan ikke se, hvorfor det skulle være noget galt. Okay, tak skal du have. Yes. Går du ind for aktiv dødshjælp? Aktiv dødshjælp. Ved du, hvad det er? Det tror jeg. Synes du, det er en god idé? Det ved jeg ikke. Hvorfor ved du ikke det? Jamen, jeg ved ikke. Aktiv dødshjælp. Vi sidder her ved vores computer, og så kommer jeg og spørger om aktiv dødshjælp. Hvad er du ind for aktiv dødshjælp? Ja, jeg synes, det er okay. På en måde, så synes jeg også stadigvæk, at det er sådan lidt... Altså, selvfølgelig kan jeg godt forstå, at nogle mennesker, de gerne vil dø, men altså... Det er jo stadigvæk ikke humant at slå andre mennesker ihjel, synes jeg ikke. Og sådan er det.
Hvorfor går du ind for aktiv dødshjælp, hvis du gør det? Jeg synes, det er okay, fordi at, hvis man gerne vil dø, så tror jeg også bare, man rejser til Holland eller et eller andet for aktiv dødshjælp. Jakob, går du ind for aktiv dødshjælp? Ja. Hvorfor? Fordi jeg synes, det er okay, at for eksempel gamle mennesker, som der alligevel lider på grund af ryg eller noget andet, nogle andre smerter eller sådan noget. Jeg synes, det er okay, at de bare gerne vil væk. Men så er det også lidt forkert på en måde. Fordi dem, der skal dræbe dem, de er alligevel... Altså dem, der skal give dem sprøjten eller medicinen til det, skal alligevel ligge med et liv i hænderne. Så du er både for og imod? Ja. Okay. Hvad ved du om aktiv dødshjælp? At det i hvert fald er ulovligt i Danmark, men det er lovligt i Holland. Og, ja. Går du ind for aktiv dødshjælp? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg synes, det er lidt svært at sige, fordi på nogle punkter, der forstår man jo godt folk, at de ikke gider at lide, hvis man kan sige det sådan. Men jeg synes, man skal være meget, meget syg for det. At man skal bruge det og sådan noget. Må vi spørge dig nogle spørgsmål? Må det gerne. Okay, hvad ved du om aktiv dødshjælp? Ingenting. Ved du ikke, hvad det er? Aktiv dødshjælp. Er det der, hvor man kan få hjælp til at dø, eller hvad? Ja. Synes du, det er en god idé? Ja. Det synes jeg. Hvorfor? Det er fordi, at hvis der er nogen, der gerne vil dø, så skal de have lov til det, hvis de ikke føler, at deres liv det er sådan... Er godt. Hvad ved du om aktiv dødshjælp? Jeg ved, at man får aktiv dødshjælp, hvis man har det virkelig dårligt, eller man er død i forvejen. Næsten. Man er dømt død. Ja. Er du for aktiv dødshjælp? Ja, nej. Hvorfor ikke? Fordi det sover dem rundt omkring. Tak for hjælpen. Det er så lidt. Hvad ved du om aktiv dødshjælp? Jeg ved, at man ikke må få det i Danmark. Og at det er noget med, at man hjælper en med at dø, fordi han måske har fået en, hvis man er blevet handicappet eller sådan noget, man ikke har lyst til at leve med. Det er sådan det. Jeg tror, der er noget med, at man må få det i Belgien. Ja. Går du ind for aktiv dødshjælp? Altså jeg tror, hvis det selv skete noget med mig, og jeg blev sådan handicap, som virkelig handicap, som er helt lam, så tror jeg gerne, jeg ville have lyst til at dø. Og jeg tror også, hvis det var min far, han er sådan en, der løber sådan meget, og jeg ved, og han er sådan en sportsmand, og jeg ved, hvis det skete for ham, så ved jeg, at så ville han, så det ikke have lyst til, så ville han heller ikke have lyst til at leve, så det tror jeg, det kommer an på, om det sker for. Så ja, det tror jeg ville gøre, hvis det skete for mig, eller min familie. Okay, tak. Tusind tak.